der skal. Jamen, det ligner en overdosis af en form. Nå, men hvad sker der her? En overdosis. Nå. Det ligner mere. Blindtarmen. Svigt. Så nu skal jeg se, at noget af hans blod over, den er faldet ud. Ja. Godt. Og min skajs. They're in the trees! RPG! Der! Hvad er det? Er det, du tækker os, formen? Hvad laver du? Er du dum? Jeg gør bare det rigtige. Nej! Gør bare det rigtige. Gør bare det rigtige.